Jeg hedder Jo Kildemos Ibsen, og jeg har malet maleriet The Golden Day, som vandt Odense-udstillingen sidste år. Jeg kan bare huske, det lå lidt ind under temaet, og så følte jeg bare sådan, jeg følte, det fyldte meget det år. Ja, det var everyday life, og jeg følte, det var det her med, at sådan, hverdagen blev meget sådan, ændret. Det her med, at vi fik en konge i stedet for en dronning, og sådan, det var meget sådan, den der historie der, og hvordan det sådan, vil influere os på vores hverdag. Så det følte jeg sådan, kom til at fylde meget hverdagen også dengang. Og så lavede jeg billedet efter det. Så jeg brugte ret lang tid på selve billedet, og jeg brugte også virkelig lang tid på, sådan, hvad jeg synes baggrunden skulle være. For jeg vidste ikke, om det skulle være sådan lidt mere en neutral baggrund, siden selve deres ansigt, der fyldte så meget i maleriet. Men så besluttede jeg både fordi det var lidt det her royale, og fordi det også var lidt den der sådan en gylden dag. Altså det der med sådan, det fyldte så meget for sådan danskerne, sådan virkelig på det smil med folk, så var det også lidt den der gyldne baggrund, fordi de ligesom sådan lyste lidt rummet op med deres kys også. Jeg har et maleri her i dag, ja. Ja, så jeg har altså den her. Jeg kalder den for Hidden Side. Og jeg tror lidt det her med, sådan, at der er sådan en dybere mening nogle gange. Altså der er lidt den der gemte side. Så det er lidt den der pull for sådan, at udtrykke sig nogle gange. Og der har været meget de her kontrastfarver, som også lidt kan den der sådan, grimme kontraster, nogle gange blå og rød. Som er meget de her modsætninger. Og så er det her med sådan lidt i vandet flyder alt i et. Så det er også det, at man kan se, at deres hår flyder lidt i et, og sådan hele deres ansigt flyder lidt i et. Men det er stadigvæk lidt den der gemte side, så den er sløret. Den er ikke sådan, det er lidt den der facade, der ligger over, så man ikke kan se lige igennem. Altså billedet kan i princippet vendes begge veje, men sådan, det her er jo lidt overfladen. Men det er lidt den der sådan, triste overflade, men at der egentlig gemmer sig så meget sådan, lykke om bagved, som man bare ikke har fundet frem. Altså sådan, handler om ligesom at lade den her sådan, glæde og lykke sådan, glide ind i. Men jeg synes sådan, altså det skal ikke bare være sort og hvidt, fordi livet er ikke bare sort og hvidt. Der er så meget mere sådan, farver i livet. Altså selvom det er blåt, så er der alligevel også sådan, lys i det blå, og hende her lyser også op. Men sådan, at det stadigvæk er meget det her triste lys derover, og sådan lidt ensomhed også, tror jeg. Tak. Ja. Ja, tak. Jo, tak.